God dag og velkommen til kanalen. Det er Låsefar her. Og i dag der skal vi kigge lidt nærmere på et spændende spil, der hedder Ninja Star Simulator. Men før vi gør det, så vil jeg lige bede jer om at gå ind og like og subscribe. Det vil betyde rigtig meget for mig, så lover jeg, så laver jeg endnu flere videoer i fremtiden. Men lad os kigge på det en gang. Lad os se en gang, hvad det er for noget. Jeg har lige 20 startet lidt, og det viser sig, at det var faktisk rigtig, rigtig spændende. Der er nogle forskellige. Det kan godt minde lidt om, om sådan noget Pet Simulator X i den stil, bare lavet lidt anderledes. Man har her nogle, nogle kaststjerner i stedet for, som er dem, der ligesom farmer de her kale. Og der er selvfølgelig forskellige størrelser af kale. Der er også en boss herover, så man kan simpelthen gå også over og farme. Og hvad det hedder, som selvfølgelig giver endnu mere. Sådan der. Og så kan man så åbne forskellige verdener. Der er alle mulige forskellige verdener her. Og det er jo, ser jo rigtig, rigtig spændende ud. Der er en sådan high score her, hvor man kan se, hvor man ligger på serveren. Det gør vi ret godt, tror jeg. Var det nummer 4, vi lå? Yes, vi ligger lige her. Men der kan man ligesom se, der er masser af baner derude. Der er bosser og alverdens på de forskellige baner. Og sådan som man ligesom stiger eller bliver bedre med de her kassestjerner, jamen, det er simpelthen herover i starten. Der går vi lige ind og åbner her. Udover at man kan slå til her, at det står automatisk og crafter. Og crafterne mener, at de lægger dem sammen sådan her, så bliver det til 2-4 bliver til en 5, ligesom 2-1 bliver til en 2. Og det var automerge, der ligesom mergede dem her. Nej, craft er faktisk bare, når den producerer en ny, sådan der og sådan der. Det kan man også gøre herover. Det koster 59. Men den gør det også automatisk, bare langsommere, og den merger dem også sammen. Sådan der, bare lidt langsommere. En gang imellem, så får man sådan nogle merge all. Når jeg bruger en, så merger den så simpelthen alle dem, der er en sammen, og så begynder den så at tikke op her på tiden, og når den er tikket helt op, så får man så en mere. Og max, man kan have, det er 5. Men så kan man lige på den her måde her få en masse gode. Og jo mere man gør det, jamen, jo højere op kommer man med de her stjerner her, og jo stærkere bliver man, og jo bedre baner og sådan noget kan man unlocke. Men lad os lige kigge lidt nærmere og se, hvad har vi derude. Vi har nogle ret gode kassestjerner, så lad os bevæge os lidt dernede af. Man har faktisk muligheden også for at unlocke de her forskellige via de her gems, man åbner. Jamen, så kan man unlocke de her forskellige steder. Til at starte med har jeg bare lige unlocket startstedet, der hvor jeg opgraderer kassestjernerne. Fordi så har jeg nemlig den unikke mulighed, at lige meget hvor langt væk jeg er, så kan jeg i hvert fald i det mindste komme instant tilbage. Så er der ikke kun den ene vej, jeg skal løbe. Og så ser jeg, jeg skal lige kigge her. Jo, der var også en bosskal der, men vi bevæger os stadigvæk lidt derudad. Det er muligt, at der er et par verdener endnu, vi skal løbe igennem, men det gør vi. Det gør vi. Oh, der kommer noget nyt her, kan jeg se. Det ser spændende ud. Oh, og man havde dobbelt hop. Ikke dumt, ikke dumt. Skal vi se, hvad det er for noget? Vi prøver lige at hoppe op på taget. Der kommer noget derinde. Det ser spændende ud. Men vi prøver lige at løbe lidt videre. Vi ser lige, hvor svær er ham her. Den tager vi stadigvæk i et slag, så det er jo ikke særlig svært. Vi render videre her til næste bane. Der er også en bosskal derovre. Og selvfølgelig bliver bosserne jo sværere og sværere på den måde. Tager lidt længere og længere tid at klare dem, men det giver jo selvfølgelig også flere og flere mønter, flere og flere gems, som man kan bruge her på at unlock og merge nye, eller craft og merge nye kaststjerner. Men lad os se en gang her. Vi kan lige prøve at gå og teste ham bossen her. Det er vist noget af det sidste par verdener, jeg er nået til. Der er måske lige en enkelt mere, der er åben. Men lad os kigge en gang herover. Det ligner, han har et ben, hver gang han hopper. Men det er bare, fordi han sparker det fremad. Vi tager ca. 300.000 ad gang. Nej, slet ikke. Vi tog 30.000. Hvad tager vi? Nej, vi tager lidt mere. Nogle 50, 55 eller sådan noget. Det er helt fint. Man kan jo bare stå og lade dem farme, hvad det hedder, på de her store bosses. Mens man, når man så spiller selv, jamen, så kan man bare gå ud og tage de her. De giver også rigtig gode gems og coins. Men som I kan se, så coinsene, det synes jeg ikke rigtig, jeg har manglet her i spillet. Gemsene kunne jeg godt bruge flere af. Der er nogle forskellige ting, man kan derovre, hvor man opgraderer sin. Hvad er det her for noget? En level 16 star, det havde vi ikke endnu. Det var vist 14, der var vores den bedste.
Men man kunne nogle flere ting med de her gems. Derover man opgraderede de her kastejern, jamen, der var der simpelthen mulighed for at øge chancen på dropchancerne også. Der var nogle forskellige ting og sager, man kunne. Det kunne være faktisk, at jeg kan lige gå ned og vise her, hvor meget. Han er jo ret stærk her med. Det er han jo 13 millioner. 13 millioner XP. Det er ret meget, så der er jo bare at lade ham stå og klø på over natten, var jeg lige ved at sige. Jamen, så har man i hvert fald tjent en masse op. Ellers så kan man jo bare bruge de her andre. De er lidt mindre. Men lad os, vi hopper lige tilbage til start. Og så kan jeg lige gå ind og vise jer her. Jamen de forskellige muligheder, der er, det er simpelthen, at der er noget, der hedder Lucky, eller ud. Ja, vi starter her. Lucky Merge. Det er, når man sætter to sammen, så er der chance for, at det bliver en bedre vej. Altså en, kan se, to etter skal blive til en to om her. Det er chance for, at det kan blive til en fire. Og så videre, så videre. Det kan man øge chancerne her ved at købe op i gems her. For eksempel sige, at vi vil godt have alle sammen på over 15%. Jamen så bruger man simpelthen bare nogle af de her til at få det op. Nu brugte vi så alle gemsene, det gør ikke noget. Det er nemlig det, man bruger gemsene til. En af de andre muligheder, jamen det er Lucky Craft. Det kan man også, der har jeg også allerede brugt en masse. Det er coins, man bruger her. Okay, det var lækkert. Så tager vi også dem op på 15. Der er jo masser af coins at give af. Så hvad det hedder. Og dem får man hurtigt igen. Og jeg kunne forestille mig, at det er bare det, man skal bruge dem til. Så vi kører det lige op her. Sådan der. Hov, der er også noget der. Den skal også have lidt at leve af. Bruger vi lige alle coinsene op der. Yes. Og udover de her to her, så er der faktisk den her super spændende en heroppe. Det er en, hvor man kan få gems. Der kan man simpelthen købe, at den automerger 50 gange. Og autocrafter, og det er bare, det er super lækkert, den bliver bare ved med at gøre det. Så man skal ikke sidde og gøre sådan her, selvom det betyder i virkeligheden ikke noget. Det er jo en af de sjove ting, der er chance for at få nogen, der er lidt højere og sådan noget. Ligesom for eksempel her 2,9 til 10 er der. Nu er vi snart tæt på, for næste gang jeg har en 11, så får jeg lavet dem om til en 12, og får lavet dem om til en 13, så kører det bare derud, og så får vi 15. Man kan altid sortere dem. Det er mulighed for at kunne få flere. Der er forskellige muligheder med shop og så videre her, ligesom lidt ligesom i Pet Simulator X, så er der mulighed for de her boost, som man kan bruge. Man har nogle ting og sager, man kan købe som speed, teleport, magnets og så videre. Men det er muligt at klare spillet ud. Jeg synes faktisk, det er rigtig spændende, rigtig sjovt spil. Jeg vil lade jer selv prøve, og så vil jeg slutte af herfra. Og inden jeg gør det, så vil jeg bare lige sige, husk at gå ind og like og subscribe. Det vil betyde rigtig meget for jer. Og så på forhånd tak herfra. Hej.